Sådan der. Ja, B&O. Så jeg startede med at lave en sport, hvor nogle af deres styrker, det er, de har jo mange unikke produkter. Og så deres sådan placering på markedet. Premium kvalitet af varer. Og sådan, de har deres Beolab 90, som er et meget eftertragtet produkt. Et dyrt produkt. Det rammer meget deres målgruppe, det der Beolab 90. Og kunderne, de er ikke sådan prisfølsomme, og de værdsætter eksklusivitet. Attraktivitet for samlejere og investorer. Beolab 90 og andre produkter opfattes som investeringer, der kan holde eller endda stige værdi over tid. Og det gør så også, at der er flere, der gerne vil købe det. Så svagheder. Begrænset kundebase. Ved at satse udelukkende på luksussegmentet, risikerer B&O jo ligesom, at de isolerer sig fra den bredere målgruppe. Hvis konkurrenterne kan tilbyde tilsvarende produkter til lavere priser, så kan det påvirke markedets sådan opfattelse af B&O, for om det er pengene værd. Fordi andre mærker kan lave noget næsten samme kvalitet, bare uden der står B&O på det. Så en af deres svagheder, det er, at der er faldende europæisk salg. Det europæiske marked, som har været en nøgle for B&O, det oplever det som, at der er flere, der trækker sig lidt fra det, fordi det bliver for dyrt. Og det er ikke alle, der har råd til det længere. Så de er også afhængige af høje priser. Øgede priser øger risikoen for at miste kunder, hvis konkurrenterne tilbyder lignende kvalitet til lavere priser, som jeg sagde tidligere. Så muligheder. Der er jo selvfølgelig noget udvidelse til nye markeder. Da B&O de udforsker luksusmarkeder, så Asien og Mellemøsten, hvor der er rigtig mange, der lever i ekstrem overklasse, som har mange penge til det, kunne de lægge sig ned til. B&O de kan også fortsætte med at forbedre deres produkter med AI, og deres tv og sådan noget er også blevet forbedret med AI, og det kan man se, der har givet et okay større salg på det. Markedet for brugte B&O-produkter, det er også en mulighed, hvor de selv kan købe brugte varer ind og sælge dem brugt, da det vil støtte deres brand. Så trusler, økonomisk ustabilitet, luksusmarkedet, det svinger stadigvæk lidt på grund af al inflationen af det, så der er måske flere, der rammer en økonomisk krise og ikke har råd til B&O længere, eller bliver nødt til at sælge noget af det, de har, fordi de ikke har råd til at beholde det. Så noget med, som en global spiller er B&O udsat for valutakurs, udsving og geopolitisk ustabilitet, der kan påvirke salg og profitabilitet. Det er jo bare, at på global plan, så bliver det for dyrt for nogen, som måske ikke har råd til det længere, som de havde for 5 år siden. Og så luksusmarkedet, det mætter jo så med lignende produkter. Det kan ske, at et billigere mærke laver noget lige så godt som B&O, men B&O de vil stadigvæk altid have deres prestige ved navnet. Så jeg har sagt, at deres primære målgrupper, det er sådan high-end overklasse. Velhavende kunder med fokus på luksus og sådan status. De er ikke prisfølsomme deres målgruppe. Alderen 35 til 65 år. Gerne store byer. Og så deres prisstigninger på den der Beolab 90 har været enorme efter alle omtalen på den. Kunderne de søger også ligesom det der overlegen lydkvalitet, og det der med at folk skal kigge, de har penge. Og så kunder, der ser B&O som produkter, som statussymbolagtige investeringer, det er måske mere alderen 40 til 50, der kan finde på at investere i det for at tjene penge på det. Så der er sekundær målgruppe. Der har sagt, det er sådan noget som design og ikke design, hvad fanden står der? Der er fokus på dem, der har fokus på et smukt design og eksklusiv boligindretning for eksempel. Shit. 2 sekunder.
Så har jeg lavet en persona. Alexander, 47 år. Han er direktør i et stort IT-firma. Høj indkomst på over 1 million kroner om året. Og så bolig, det er eksklusiv villa i Hellerup, indrettet med designermøbler. Hans livsstil, det er, at han går op i kvalitet og luksusdesigns. Han læser Børsen og følger med i ny teknologi. Han værdsætter unikke produkter, som signalerer succes og stil. Har tidligere købt mærker som B&O og Tesla og B&O TV'er. Hans forbrugsvaner, det er, at han køber ikke mange ting, men vælger det bedste, når han gør. Han er ikke prisfølsom. Kvalitet er vigtigt, eller vigtigere end pris. Overvejer større køb grundigt og søger bekræftelse efter købet. Ja, købsmotivet for det. Jeg vil sige, at det er en blanding af snob og væblen, fordi altså, det er jo både at købe anderledes, men det er også væblen, fordi det er at købe eksklusivt, for at folk de skal se, at man har penge. Det er ikke alle, der har råd til at købe det heller. Så jeg vil sige, at når man køber B&O, så er det ofte et overvejelseskøb. Det skyldes, at markedet det er kendt for sine eksklusive og dyre produkter, som forlænger sådan beslutningsprocessen, sammenlignet med køb af billigere ting, billigere TV'er for eksempel. Den høje pris og sådan deres premiumstatus gør, at forbrugeren typisk investerer mere tid i at vurdere, om deres behov det er for kvalitet, og om de får nok værdi for pengene. Og så bliver købsbeslutningen så trukket efter det. Ja, det var sådan det, jeg havde.